Mit navn er Jack Stahl, og jeg er taget med Nicki Ståhl Rasmussen på Smukfest 2023. Alle, alle! Er det første gang på Smukfest? Det er det i hvert fald. Men som I kan se bag mig, der er smæk på. Vi er fra YouTube. Ja, det er har du det fedt? Jeg har det mega fedt. Hvad er du musik, skal du høre i dag? Jeg skal da høre Blank nu. Så skynd dig afsted, Det var fucking fedt. Nej, Nicki, vi skal rundt og fronte nogle folk, have det sjovt og mærke en god energi her på Smukfest 2023. Og det bliver fuld på smæk på TV, kalder vi det. Skal I have en survival vlog for mig, Nicki, det var smukt, hvis næste år så smider den her video i kæmpe stort like. Kan vi ramme 3.000 likes på den video her? Så gør vi det næste år. 3.000 likes, så tager vi Smukfest næste år. Survival uge næste år, survival. Det vi gør. Hvis man skal like, så skal man også sub, ikke? Præcis. Lad os komme i gang. Hvad så, min ven? Hvad skal du høre? Jeg er kæmpe fan. Er du kæmpe fan? Jeg skal ind og høre, hvad fuck hedder han? Hvad hedder han? Back in the 2000, Ronaldo og Messi i samme pakkeform. I FIFA 19 eller sådan noget lort. Og så mispronounced du hans navn og kalder ham Julius. Er vi kommet på Smukfest for at snakke om FIFA eller fodbolddamer? Altså jeg ved ikke, men sidste år der mødte jeg Dingo og hang ud med ham i 3 timer. Det er en lang knald. Det er. Ja. Filmer vi? Hvad laver I? Vi uploader lige vores telefoner. Hvorfor gør I det? Er det ikke lige meget, at I ikke tager ned for musik? Jo, men man skal jo have strøm på telefonen. Til hvad? Så man kan ringe til hinanden og sådan. Nå, okay. Er du bare veninden, eller er I flere? Vi er flere. Det er bare os nu. Hvor mange er I afsted? Sådan 10. Hvor bor I henne? På Kærligheden. Der kommer vi ud senere og interviewer folk. Det kan være, vi ses. Det kan være. Hygge jer. Hør du godt, 10. Det er helt kaos, det her. Det er kaos. Hej og velkommen til Smæk på TV. Mentor. Og tour manager Fred. Smæk på. Er der smæk på? Det er helt vildt, det her. Er du på skiferie? Jeg har været på skiferie i snart 2 år. Der er meget varmt, synes jeg. Jeg står i hvert fald i hoodie. Har du ikke varmt? Det er godt. Nej. Så det er lidt svært at stå på ski lige pt. Der har på lidt jakkebombs og så lidt vodka juice. Det er noget med det friskpresset juice. Det er friskpresset juice, men der er flet vodka. Du skal lytte her, Jakob, okay? Det er sådan noget musik, du skal til at spille, okay? Det skal hårdt. Jeg tænker, at vi har ikke fået aftensmad, Nicki. Vil I taste test? Ja, det skal vi. Der kommer også Jason Derulo. Der er meget godt musik her. Ja, der er så. Det er fandme god stemning, det her. Vi skal lige rundt og spørge folk, hvad de synes om maden, måske. Hvad får I at drikke? Mojito. En lille mojito af mine forældre. Vil du smage? Og de var overført til det? Ja. Er det sejt, at forældre er med på festival? Nej, de var her. De kom i en partybus, så sagde vi lige hej, og så gik de. Vil du smage eller hvad? Det er ret god. Den er der godt med sukker i, det kan jeg godt lide. Jamen, du skal jo lige tage den lidt op, ikke? Nå, skal man lige op? Ja, lidt op. Men hvad har I lavet her på festivalen? Vi skal høre Jason Derulo. Er det højdepunktet i aften? Nej, højdepunktet det var faktisk Tessa. Vi har hørt Tessa. Vil du godt lade være med at udstille mig som Jacqueline? Det gider jeg faktisk slet ikke. Altså, I nogle boss bitches? Nej, jeg gider ikke. Nej, gider ikke. Man græder til Tessa, og vi så patter til Suspekt. Du græd ikke? Jeg græd ikke. Og Anna. Hvad for en sang græd du til? Natasha til banken. Jeg græd til Natasha til banken. Jeg er nødt til at spørge, har du spurgt om maden? Men har I fået mad her? Ja, vi smagte lige mine forældres indisk. Det er lige derovre. Der er ikke meget, du køber selv. Det er mor og far, der køber drenge til mad til dig. Ej, vil du godt lade være med at udstille mig sådan? Jamen, det skulle jeg da gerne bede om. Det er da luksus. Vi skal have god mad, så skal I tage det der sushi. Der er noget sushi bowl. Ja, det er en sushi bowl, og du kan også få en hand bowl. Det er en poke bowl. Poke? Nej. Det er da ikke en prikkebowl. Hvad får du at drikke der? Vodka juice. Må jeg smage? Hvad giver man for sådan en her? Alt for meget, bror man. Alt for meget. Nej, jeg gav 90 for dobbelt. Under 100 kroner for en drink. Ved I, hvilken kæm bor I? Kærligheden. Kærligheden. Det der, det er varmt. Topværdigt. Ja, må jeg lige spørge om det gyldne spørgsmål her. Har I stæk? Han har. Nej, jeg har en kæreste. Ja, men det der var, han har stækket med kæresten. Det, smukke det er, det vil jeg sige, det er godt reddet. Shout out. Elsker hende. Jeg går alt. Der er lidt til kæreste. Hvad hedder hun? Sarah. Sarah, skyld Sarah. Vi elsker jer alle sammen. Det er god juice. Det er fucking god. Fuck, det er foderen, mand. Hvad får jeg drikke, piger? Isbjørn, tror jeg. Det er blå vand. Ja. Lige først og fremmest. Hvor gammel er I? Jeg er 16. Vi kan da godt snakke sammen. Det er jo ikke, fordi vi skal ud og bolle. Nicki, han har gået på TX, så han er mærkelig og sådan noget. Han er lidt socialt akavet. Du har vel ikke taget noget, har du? Har du ikke bare lavet YouTube? Jeg har ikke taget noget. Nej. Tager du spand? Spand! Skal vi have en spand hver? 3.000 likes, og så er det 2 spande. Kunne sådan noget smidt like, hvis du ikke har gjort det endnu. Fandme ærgerligt ikke at have min kæreste med på Smukfest. Altså det er det virkelig sådan en, vi skal bolle i aften, spand. Ej, vi sover her i nat. Jeg skal have en spand. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Tine. Hvad laver du her? Fester, ligesom alle andre. Okay. Hvor mange år har I været på Smukfest? Jamen, jeg startede som, lang tid siden, 20 år. Nu er du mor til alle nybagte, der skal på Smukfest næste år. Hvad er det vigtigste? Jamen altså, på Smukfest skal du bare være smuk og glad. Og det er svært ikke at være det her.
Så har vi et problem her, Niki. Så ja, ja, jeg finder selv ud. Åh, du har ikke nogen stemme. Nej, det har jeg ikke. Hvad er det? Det er vodka med ecstasy. Så kan jeg ikke drikke det, drenge, for helvede. Hvad er der i kanten? For at være helt ærlig, så hvis du siger ecstasy, så slår jeg nogen. Jeg tror, det slår. Det er spand. Skal I smage spand? Må jeg lige... Daggery. Fuck daggery. Jeg er også min praktikant, Niki, men han vil også gerne stille et spørgsmål. Hvad? Nej. Ikke mere spand. Er det første gang på smuk? Det er første gang på smuk. Er det også din første gang? Ja. Bro, du lyder som en seksolog. Hvor gammel er du, og er det din første gang? Spørg lige, hvad sker der her? Jeg aldrig har aldrig kunnet bøvs hele mit liv. Det er derfor, jeg lige skulle bøvs lige her. Det er fordi, bøvser du? Jeg har bøvset her. Nej! Lige har stalt to fingre her. Jeg har bøvset med... Bøvset med fyld. Talent med fyld. Har du ikke fået tallerken med? Jo, men... Får du lige en håndtarter? Ja. Sygt. Det er fordi, jeg skal hurtigt videre, så jeg bliver nødt til at tage den med i hånden. Altså, det er jo rimelig godt rated, fordi at man kan tage den med i hånden. Men en håndtarter har jeg aldrig set før. Men den er jo ikke bedre end Mothers derhjemme. Mothers toilet. Fra Aalborg. Jeg er selv fra Aalborg. Jo, de er mors toiletter fra Aalborg. Om jeg skal tage en bid, det bliver noget krigsværk. Så må jeg smage dem. Niki, vi skal have toiletter. 10 ud af 10. Nu står vi jo her ved Martin Ibs Aarhusiansk Madunivers. Altså, det er jo kvalitetsgourmetmad, det her. 3 toiletter 85. Det er kraftedeme en big tasty på mærken. Min kammerat Nicolau, han har slikket tissekone på festival. Det er fandme ulovligt. På hvilken dag? Og hun var rødhåret. Det var i går. Så det er på tredje fjerde dagen, eller hvad? Ja. Slikket tissekone på tredje fjerde dagen? Det må man ikke. Det må man ikke. Det er dybt ulovligt. Jeg skal vaske min mund med sæbe, inden jeg skal hjem og kysse min kæreste, helt sikkert. Jeg har bare suttet alle på den festival her. Jeg er nødt til at få en ting indført her. Vi er nødt til at få det konkluderet, at en spand er mere værd, end en kande er. Ja, ja. Jeg tror lige, at du skal sprittes af i hoved og røv, inden du skal ind i bilen. Hygger jer? Jeg hygger mig. Han hygger sig meget, tror jeg. Max! Det er fordi, vi har et meningsmål her. Hvad gør man? Kande eller spand? Jeg elsker dig, Jack Style. Du har en spand, så jeg kun lige spand. Jeg hørte en fyr sige, at hans kammerat var nede på en i et telt på fjerde dagen. Det er altså god stil. Hej alle sammen. Jeg hedder Ada. 19,5 år gammel. Og jeg er på smukfest lige nu, og jeg skal lige overhøre ham der. Hej, søde. Ja, det var det, jeg ville sige. Jeg har et spørgsmål, ikke også? Ja. Det er fjerde dagen. Det er fjerde dagen. Og jeg har en ven, der også sådan, ja, du må ikke blive skræmt. Han går ned på sin veninde på fjerde dagen. Åh ja, hvad tænker du om det? Det smager surt. Hejsa, vi skal lige finde ud af, hvad vi skal have. Ja. Ægte chili con carne eller nachos med cheddar, hvad er fedest? Altså, er det ægte chili con carne? Det er ægte chili con carne. Det er, i stedet for, det er hakket oksekød, så er det skåret oksekød. Okay, det skal jeg have. Okay. 2x2 af dem der, og så en ægte chili con carne. Ja, er der andet, vi kan friske med? Det spørger jeg dig om. Nachosene er jo også gode. Jo, så lige tage din omgang nachos også til. Så kører vi. Niki, vi har snakket om det. Vi er kommet her for at skabe resultater. Niki, her har vi altså gå med pladen. Vi har en laminade. Skal vi smage på den? Åh, den er sur, men den er hjemmelavet, kan man mærke. Ja, det er den. Så lad kærlighed. Okay. Du har fået 2 taco her. Skal du lige smage? Du har ikke fået det stik med. Jeg vil sige, det er ikke lige frem, fordi der er noget chili over det her. Det er en con carne, men der er ikke noget chili. Vi har fået noget mad. Vi har rundt og snakket med folk. Hvordan synes du, aften har været? Jeg har fået spand. Så, hvad så, Niki? Kom så. Det har været en fornøjelse at snakke med folk. Og som vi sagde i starten af videoen, at der er jo som sagt... Vedmål. 3.000 likes. Og så hedder det... Der er mig, Smukfest. En hel uge, jeg står i telt. Det bliver en dokumentar i sig selv. Det bliver en dokumentar, man skal vise pas for at komme ind og se biografen. Jeg vil sige, det har været fornøjelse. Det er også vigtigt, at vi lige husker at hygge os. For det gør vi, når vi optager. Men også uden kamera. Men det var ikke muligt uden Anders i hvert fald. Så han Ej, skud lige til kamera Anders der. Anders B. 1000. Ja. Link til Instagram hernede under. Tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, I nåede videoen. Husk nu at smide sub på kanalen. Smid et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I gerne vil se mig og Niki sove i telt sammen. Se mig spille på Smukfest næste år. Og så håber jeg, vi ses derude. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej.